Det vigtigste, det er ikke, hvornår man dør. Det vigtigste, det er, hvad man laver, når man er her. Mm. Når man er i live. Det er det vigtigste. Det er det, jeg interesserer mig for. Stilheden er det fede. Og derfor så har jeg taget et rigtig vinternummer med, som illustrerer det. Fordi det er det fede ved vinteren, der bliver stille. Jeg har da tænkt mig at funke danseverdenen lidt op. Så skal man kysse hinanden på munden, når man siger farvel, og siger, man elsker hinanden. Fordi hvis du nu gik ned, guderne forbyde det 7.13 og alt sådan noget, men hvis man nu gik ned og blev kørt over af en Christiania-cykel, dem var der mange af, det var i bor, og skulle afsjæle eller sådan noget der, så ville man vide, altså... Selvom at far han var væk, så var det sidste, man havde sagt, det var, at man elskede hinanden. Okay.